Løjse alle sammen, og velkommen til den her video her. Det er mig, der er Nick, og jeg vil altid være det. Jeg slår lige en skid, hvis I ikke I vidste. Jeg har lige optaget en video her på engelsk herinde på Skype. Jeg vil nok lave nogle flere videoer herindefra. Det er min tredje episode. Jeg skal lige tage mig sammen til at redigere den anden. Og så redigere den her. Der er kommet en video ud i dag, og det er den 7. den februar, hedder det så. Ja, jeg glemmer navnet, okay? Det kan jeg ikke lige gøre for, men ja, hvis min mikrofon lyder lidt, hvad hedder det, bedre eller sådan noget, det er fordi jeg lige rykker den tættere på min mund, så I bedre lige kan høre min stemme og sådan noget. Så hvis jeg kommer til at puste min mikrofon, så det er derfor, og det vil jeg sige undskyld over, men ja, og jeg vil gerne have adgang til premium min. Jeg bliver sindssyg. Du er sindssyg. Er du VIP? Nej, det er du ikke. Ikke VIP. Smutter lige igen. What the fuck. Jeg sagde bare hej eller sådan noget. Men ja. Vi skal lige have noget mere iron. Super. Jeg vil prøve at lægge en video ud så meget og så tit jeg kan. Og hvis der ikke kommer nogen video ud i en uge eller noget, det er fordi jeg har virkelig, virkelig, virkelig travlt i skolen altså. Fordi vi har sådan noget projekt, hvor vi skal lave en avis, eller hvad lærerne de kalder det. Det er med Jylling. Hvorfor prøver jeg at æde en emerald? Er jeg dum eller sådan? Dobbeltpriser. Der. Og slap af. Holy shit, hvad fanden? I burde en. Hvad koster det egentlig at komme op i B? Er det ikke 50k? Jo. Nej, det er 65 nu. Jeg burde være i B, fordi jeg har betalt for mange penge for det. Lad os lige få. Altså den her, den kan vi godt tage med os. Den her kan vi også godt tage med os. Den her, den over. Jeg vil ikke have den. Gå væk. Ved du hvad, jeg går ned i skimmelsvampeområdet. Åh, der er ulækkert her. Nej. Nej, ej, der er ulækkert. Fy for fanden, der er ulækkert. Fy for fanden. Jeg skal da bare ud herfra igen. Jeg brækker mig. Puha. Det er lige før jeg trænger til bad, man. Hold da helt kæft, man. Hold helt op, det var. Ej, det var klamt. Ej. Det var virkelig ulækkert der. Ulækkert dernede, mand. Hold da helt op, mand. Så er det her. Og vi miner bare derude af. Så det kan godt være, at jeg lige kommer til at cut lidt i det, inden i redigeringen, fordi det vil fandme være for kedeligt at bare kigge på og sådan noget. Eller jeg kan faktisk bare gøre sådan nu, at jeg cutter indtil at de her to her pickaxes, de går i stykker. Så vi ses bare, når jeg er cuttet. Eller om et sekund hedder det så. Så ses efter det sekund. We'll be right back.
tilbage efter den speed-up, der lige har været, eller timelapse. Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg ville cut, men jeg vil altså lige at lave en timelapse i stedet for, fordi det synes jeg er sådan en del sjovere. Så det er sgu derfor. Lad os se her. Lad os lige se. Okay, super, så har vi fået alt det her. Har vi taget det hele? Zero til super. Altså, jeg stoler ikke på så mange herinde. sådan der. Server. Åh, ja, super. Okay, vi er 24.000 stadigvæk. Lad os lige... Og det var alt for den her video her. Håber I nåede den. Så yes, og timelapsen kommer til at tage 1 minut eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Det kommer jeg til at se på i redigeringen. Så vi ses bare. Hej hej.